Velkommen i Sommerlunden. Her kan du nyde tropiske sommerfugle i vores smukke gamle tropehus. Du kan gå udenfor og se vores naturalistiske have og se på flotte sandskulpturer. Og så er der en masse andet. Der er en dejlig café for eksempel. Men jeg fremhæver haven, og det gør jeg, fordi at jeg er naturformidler her på stedet. Og jeg er uddannet gartner. Og jeg vil rigtig gerne vise jer alle sammen rundt her, og forhåbentlig gøre en masse voksne og børn klogere på alle naturens vidunder. Jeg har tænkt på, om det kunne være, at I gik med nogle spørgsmål omkring natur og dyr, som vi kunne tage som emner her på stedet. Hvis I har noget, så er I meget velkommen i kommentarsporet på den her video. Og ellers vil jeg bare sige, at jeg glæder mig til at se jer, og vi ses i Sommerlunden.